I Danmark har vi haft et frit elmarked siden 2003, og det betyder, at du selv har indflydelse på, hvem der skal være dit elselskab. Og det er selvfølgelig en fordel for dig. Alligevel er der mange, der tøver med at skifte elselskab, fordi de har en frygt for, at det er en kompliceret og bøvlet proces. Men det er faktisk slet ikke tilfældet. Det er nemlig ganske simpelt at skifte elselskab, og oftest kan det gøres med bare et par klik. Ikke nok med, at det er nemt at skifte elselskab, så kan det altså også være en del penge at spare ved at skifte eludbyder. Så hvis du går og drømmer om en lavere elregning, så kan det altså være en god idé at undersøge dine muligheder. Når du skal skifte elselskab, så er der nogle ting, du bør have i mente. For det første bør du starte med at undersøge, hvad dit årlige kilowattforbrug ligger på. Derudover bør du undersøge, hvad du betaler per kilowatt hos dit nuværende elselskab, så du har et godt udgangspunkt, når du skal sammenligne dine muligheder. Derudover bør du også overveje, hvilken type strømaftale du er på udkig efter. Foretrækker du en fast eller en variabel elaftale? Foretrækker du et elselskab med månedlig betaling, grøn strøm eller billig el? Mulighederne er mange, og det gælder derfor om at finde ud af, hvad der er bedst for dig. Når du har fået styr på det, så anbefaler vi, at du sammenligner dine muligheder. Det kan måske lyde som en større og omfattende proces, men der er heldigvis masser af hjælp at hente på Finenergi. Her på Finenergi kan du nemlig hurtigt og nemt sammenligne elselskaberne og deres priser, så du hurtigt kan finde det helt rette elselskab for dig. Når du har fundet det helt rette elselskab, skal du bare klikke på knappen Gå til udbyder, som du finder over ved sammenligningsoversigten. Så bliver du nemlig sendt videre til elselskabets egen hjemmeside, hvor du kan tilmelde dig som ny kunde. Og når du har gjort det, så sørger det nye elselskab for at ordne alt det praktiske, og du skal derfor ikke gøre mere.